film, Jeg synes, de var seje. Det var en lokal bille nede på Kreta. Der var nogle folk, der sad og lavede det. Hej, hej. Hej, hej. Så er færdig med at filme. Hvad siger du? Så er færdig med at filme. Jeg er færdig med filmen, og jeg skal lige have alle de andre med. Mennesker. Og der sidder Nebbe, og der kommer en pige. Og nogle blå sokker. Det laver nøje. Nej, du må ikke filme mig. Jeg har jo ikke noget tøj på. Er du gal? Hold da væk, er du nøgen? Jeg kan altså ikke lide det særlig meget. Ah, shit! Det er ikke ulækkert. Det går ud over